Og går vi live med Microsoft Teams live events. Jeg sidder på min PC, på min ganske normale arbejdsstation, med en Surface Pro, sammen med en ekstern monitor og et Logitech brevkamera. Til at tale eller til selve lydenheden har jeg i øjeblikket en Jabra 510. Men kan jo realiteten være hvad som helst, man sidder og taler i. Så det vi skal prøve i dag, det er at prøve at kigge lidt på Microsoft Teams Live Events i forhold til også at få en Surface Hub med ind i kaldet. Inden jeg lige hopper ind til min hub, så vil jeg blot vise, at man har forskellige muligheder også her fra sin PC. Det kunne være, at jeg gerne vil dele mit indhold hernede. Men så har jeg altså muligheden for at dele det fra min PC. Og nu smider jeg så mit content af igen, og det vil sige, at så løber jeg ind til min Surface Hub i stedet for. Det vil sige, lige nu der har jeg mikrofonen nede på min Jabra 510. Jeg muter her og løber ind til min Surface Hub i stedet for. Således er jeg nu gået live på min Surface Hub, og som altid så har jeg glemt min pind ved bordet, men det vil sige, at jeg har altså muligheden for at stå og tegne og skrive. Lige nu der sender vi kun et videofeed ud, men hvis jeg gerne vil dele noget data, så kan jeg trykke på min Surface Hub i forhold til datadelingen. Så er det jo sådan med Teams Live Events, at jeg skal ned i min producer, som er min PC hernede. Og så kan jeg definere og sige, at nu vil jeg gerne have mit content frem på skærmen. Der. Og det vil sige, så får jeg både muligheden for at have mit content fra Surface Hub'en, men samtidig også mit videofeed. Hvis jeg nu gerne vil skifte over til kun at have mit content, jamen, så vil jeg have muligheden for at gøre således, og så gå live og sige, at nu er det ikke nødvendigvis vigtigt at kigge på mig mere. Nu vil jeg blot fortælle omkring, hvad der sker. Hvis jeg så ønsker at få mig tilbage i videofeedet igen, jamen, så vil jeg kunne tillade mig der. Således, og så vil jeg kunne sende det live i stedet for. Som jeg siger, i forhold til andre streamingplatforme, så har jeg en langt større fleksibilitet i forhold til, hvad det er, jeg gerne vil sende afsted. Men det kræver også ofte, at det er en person, der sidder og styrer produceren. Hvis jeg gerne vil vise nogle andre ting, så har jeg stadig muligheden for det, så jeg kan åbne forskellige applikationer på Surface Hub'en, og jeg kan vise det indhold, som jeg nu engang gerne vil. Så vil sige, hele Office-pakken har jeg mulighed for at have adgang til sammen. Hvis man skal vise noget i Teams for eksempel, jamen, så kan man gå ud i den browserbaserede version, og så gå i teams.microsoft.com og vise de forskellige funktioner, der ligger der. Ja, den PC, som er producer, er igen en Surface Pro, så den prøver jeg lige at hoppe over til her. Der. Og det vil sige, jamen, så har jeg faktisk muligheden for både at stå og have et ekstern kamera på. Her har jeg et Logitech Rally-kamera koblet på min Surface Pro. Jeg har stadigvæk min lyd igennem fra Surface Hub'en, og jeg har mit content igennem på Surface Hub'en, så man har altså ret stor fleksibilitet i den måde, man kan arbejde på. Jeg har også taget en lille lavalier-mikrofon på, som jeg ofte selv bruger, og den prøver jeg så lige at skifte over til nu. Vi siger, jeg muter på hoppen. Og så har jeg altså min lyd igennem direkte fra den lille mikrofon, som er en rød Wireless Go, og så med en ekstern lavalier mikrofon på. Og det betyder, at jeg kan bevæge mig fuldstændig frit rundt, eftersom det er et PLZ-kamera, som jeg har styrende på her, jamen, så kan jeg igen bevæge mig rundt og have en vis fleksibilitet, ligesom jeg kan sige, at nu vil jeg kun have for eksempel mit videofeed igennem der, og så smide live der, og så kunne man lave en afrunding på selve løsningen.
Så at sige, det der driver min konference her, det er i realiteten den Surface Pro, som ligger hernede, som er producer. Jeg tror, vi kan komme lidt tættere på. Så der har jeg et preview af, hvad det er, at jeg gerne vil sende ud. Og så kan jeg så trykke live direkte her og smide det ud i live videofile. Så hvis for eksempel, at jeg gerne vil dele min skærm op og så få content med fra Surface Hub'en, så har jeg et preview af, hvad der skal ske her. Og så lige så snart jeg trykker live, jamen så er det det, der kører ud i live videofilet. Som I kan se, så kan man sagtens kombinere flere forskellige indholdsbilleder samtidig med det content, der er. Så for eksempel, hvis jeg nu gerne vil skifte over til min almindelige arbejdsstation, jamen så kan jeg faktisk sagtens smide det ind, mens jeg har mikrofonen fra min producerhead. Det, man selvfølgelig skal være opmærksom på, det er det her, som vi kalder lip-sync. Det skal selvfølgelig være et godt eksempel på at se, hvordan det fungerer. Det vil sige, lip-sync er den her måde, hvor vi kigger på, hvordan er det, lyd og billede følger sammen. Så for eksempel, hvis jeg giver et klap i mine hænder, så er det selvfølgelig rimelig vigtigt, at de to ting følges ad. Men i øjeblikket, der bevarer vi kamerafilet fra selve Surface Hub'en, men mikrofonen går fra trådløst, men over til min producer PC, og dermed kan jeg altså ikke sikre mig 100% lip-sync. Hvis jeg skifter tilbage til min producer PC med det eksisterende kamera, som jeg har sat på, jamen så skulle der være i hvert fald en større chance for at have et optimalt lip-sync. Så lad os prøve et klap her igen, for at se, hvordan det går igennem. Så en masse forskellige muligheder. Her har jeg prøvet at give et indblik i nogle af dem, men jeg håber, det gav mening. Kig med, jeg prøver at lave en lidt beskrivelse omkring alle de forskellige produkter, som jeg bruger til livestreaming. En af måderne er at gøre det i Microsoft Teams Live Event. Jeg bruger også OBS, som er den her åbne og gratis broadcast software. Udfordringen ved den, det er, at jeg ikke har muligheden for at broadcaste i public, når jeg bruger min OBS, men den giver nogle flere muligheder. Plus, at jeg har et Stream Deck, som jeg kan trykke på meget simpelt, og så kan den selv skifte kamera rundt i forskellige feeds. Så der er plusser og minuser ved det hele, men det var i hvert fald direkte i Teams Live Event, uden nogen ekstra opkoblinger, andet end noget hardware til at drive eventen. Så det var alt for nu. Tak fordi I kiggede med. Vi ses. Hej.